Hej, og velkommen til den her video. I dag er det en tutorial, vi har. Så skal vi vise, hvordan man vander en plante grundigt. Kræver jeg, at jeg har en plante, som mangler vand. Og vand. Jeg har valgt sådan en... En kildevand her, og det er en naturlig en, uden brus. Så tager vi... tager vores plante. Jeg kan godt lide at vande mine planter, når de er på mit skød her. Og så spreder vi det lidt ud hernede. Lidt her. Lidt her. Lidt her. Når I er færdige med at vande jeres plante, så kan I sætte den tilbage, som jeg gør nu. Og så kan I vende den, som I har lyst til. Mit vindue er den der retning, så nu vil jeg vende den sådan her. For så vokser den derhen imod. Tak fordi I så med i den her video i dag. Hej.